sagsbehandler, hvor blev du af? Vi sidder her og venter dag efter dag. En lille opringning, en smule svar. Gør ventetiden kort og gør hjertet klar. Papirerne tårner så højt på mit bord. Ingen ved, hvornår de når vores jord. En smule empati i et lille brev kan få os til at tro, vi overlever det rev. Og sagsbehandler, vi har brug for dig. Giv os håb, når håbløshed er vej. En stemme fra dig kan hele et sår. Lad os tro på en bedre i morgen vi når. Vi skriver og ringer, men intet tilbage. Vi føler os små i denne triste sag. Jeg ser på min familie og føler mig træt. Hvor er du, kære sagsbehandler? Hvad er det, der er sket? Tiden tikker langsomt som et gammelt ur. Vi har brug for hjælp, det er vores tur. Et ord, et smil, et tegn af liv vil give os styrke til at fortsætte vores skridt. Så kære sagsbehandler, vis os lidt nåde. Vi venter på dig i vores daglige gåde. Din beslutning, den er vigtig for vores liv. Så giv os håb til at blive ved.